Ind for en mål, David. Efter. Bliv ved, bliv ved. Presse. Kom, presse. Bliv ved, Martin. Så David efter den. Kom efter den. Kom nu ind og presse den. Presse nu. Bliv ved. Kom, bliv ved. Op igen. David ind for en mål og hjælp ham. Ja, det er flot. Det er flot, David. Det er flot. Bliv ved. Nej. Ud. Ja, det er flot. Nej, kom op igen, kom op igen. Bliv ved, David, bliv ved. Nej, David. Han giver et hjørne. Så ind for en mål, gul. Bevæg jer lidt. Det er flot. Ja, en gang til. Kom op igen, op igen. Godt, Martin. Presse, op og presse. David, vend om og kig. Vend om og kig. Så op og presse. Godt, DJ. Op igen, kom op igen, du. Det er glat, ja. Ja, det er godt. Så David, kald på den. Så løber du, så løber du. Øj, kom ind. Så ind og presse, ja. Så efter den, David, kom. Op igen. Godt taklet.